Hvordan var din barndom? Min barndom, den har været meget sådan præget af seksuelle overgreb, men jeg har aldrig rigtig følt mig sådan knyttet til mine forældre. Var der noget, du gjorde for din egen sikkerhed? Ja, jeg ligger bare der og ser meget sød ud. Du er bare barn. Ja, det er lidt svært at kigge på sig selv, når man er så lille. Da jeg var så lille, fordi jeg har den her fine kjole på, fordi det er svært at forestille sig selv. Ja, så man godt ved, at jeg har været igennem alle de her svære ting, så er det svært at sådan forholde mig til, at det også er mig. Den der hænger selvfølgelig ikke helt, hænger sammen. Livet, hvor hun nu begynder, kun en lille meter højt. I bedst i varme stå foran spejlet i sit prinsessetøj. Når hun blev ramt af alvoren i livet, længe før hun skulle få stedfaren, kunne de kysse og kram. Ja, når han var fuld, når døren gik op, hun hørte hans stemme. Stanken af alkohol, så vidste hun mor ikke var hjemme. Han nærmede sig hende og viskede lille skat, så vidste hun godt, at rummet var Guds forladt for endnu en nat. Han sagde ting til hende, som ikke var sand. Gjorde ting ved hende, som jeg bliver henrettet for i andre land. 10 år gammel var begyndt sin barndom og glemt, hvor man har med sit liv. Vil hun ønske at pisse fik en anden flashback for den gang hun sad på gulvet med sit legetøj, eller da hun dansede foran spejlet i sit prinsessetøj. Kan ikke lukke øjnene for det, de fortjener ikke at leve. Sandheden skal frem, så det er sagt, og det står jeg ved. Glansbilledet, der egentlig bare er en facade. Glansbilledet, der dækker over en families fred. Hemmeligheder, som der aldrig burde finde sted. Glansbilledet går i to, hver dag når solen går ned. Glansbilledet, der egentlig bare er en facade. Glansbilledet, der dækker over en families fred. Følelser inden for hjemmes fire, hvem bliver splittet ad. Familier, der opgiver håbet om at finde fred. Hun fik det store, da de fik at vide, at de i skolen skulle skrive en stil om, hvordan de gik derhjemme i deres familieliv. Den lærer begyndte at stå og tale om trygge rammer. Gik alt i stå i hende, hendes hjerte brød i flammer. Hun knækkede sammen med en gråd i sin stemme og sagde: det har aldrig gået bedre endnu derhjemme. Han havde jo sagt, at hun skulle varme munden, ellers vil han til mor og hende, og så brændte huset ned til grunden. Da hun gik hjem, gik hun forbi legepladsen. Det var der hun var barn engang, lige der i sandkassen. Hun lukkede øjnene og fældede nogle små tår, i det hun kørte begge hænder gennem hendes blonde hår. Hun var ikke en pige længere, hun fik jo ikke lov. Hun var den voksne kvinde derhjemme, når mor hun sov. På vej hjem for den aller sidste gang igen, gaderne på lang afstand, kunne folk høre hun sang. Glansbilledet, der egentlig bare er en facade. Glansbilledet, der dækker over en families fred. Hemmeligheder, som der aldrig burde finde sted. Glansbilledet går i to, hver dag når solen går ned. Glansbilledet, der egentlig bare er en facade. Glansbilledet, der dækker over en families fred. Følelser inden for hjemmes fire, hvem bliver splittet ad. Familier, der opgiver håbet om at finde fred. Glansbilledet, der egentlig bare er en facade. Glansbilledet, der dækker over en families fred. Hemmeligheder, som der aldrig burde finde sted. Glansbilledet går i to, hver dag når solen går ned. Glansbilledet, der egentlig bare er en facade. Glansbilledet, der dækker over en families fred. Følelser inden for hjemmes fire, hvem bliver splittet ad. Familier, der opgiver håbet om at finde fred. Jeg har bare det her påtaget udtryk. Den her stue, det var også der, hvor mange af overgrebene skete blandt andet. Selvfølgelig skete det også inde i soveværelset, men det skete også meget over i sofaen, så det her sted det faktisk lige over for sofaen. Og nede på gulvet skete også nogle af overgrebene. Første gang, hvor jeg blev voldtaget, hvor jeg var 5 år gammel.